Mit navn er Kasper, og bag kameraet er Mikkel. Sidste gang I så os, der efterlod vi jer med en teaser på projektet Lind Outdoor. Og i den her video, der vil give jer lidt mere information omkring projektet. Så der er kun én ting tilbage at sige: hold på hat og briller. Kære alle medborgere i Lind, et stort projekt er under opsejl, og det kan kun lykkes, hvis vi står sammen som et hold. Lind Outdoor kommer til at handle om en stor indsamling til nye udendørs faciliteter i udearealet uden for Lindhallen og Lind Skole. Planen er kunstgræsbane, strandhåndbold og volleybane, og selvfølgelig en masse andre ting, som vi kommer ind på i fremtidige videoer. Det her er en rå skitse af, hvordan planerne kommer til at se ud. Det er ikke kun her på YouTube, I kan følge med. Vi kommer også til at lave en masse pop-ups rundt omkring i byen på forskellige tidspunkter, hvor iblandt der vil være en påskejagt. Der vil også være konkurrence med både håndbold og fodbold, og en masse andre sjove ting. Formålet ved Lind Outdoor, det er, at vi skal have samlet Lind, så vi kan få samlet en stor stat penge, og derved få de her faciliteter. Og det er derfor en samlet opgave, for at det kan blive til en realitet. Kasper? Hvad? Nå jo. En af de ting, som I kan gøre for at hjælpe, det er at blive ambassadør. Alt I skal gøre er følgende. Du starter simpelthen bare hjemmefra, hvor du i forvejen har fået dig en mappe omkring Lind Outdoor. Dernæst går du over til naboer, banker på og spørger, om de er friske på at høre om projektet. Dine naboer siger selvfølgelig ja, da Lind jo er fyldt med søde mennesker. Fremlæggelse af projektet kan gøres over en kop kaffe hos dig selv eller hos dem. Det er meget simpelt. Info om de forskellige platforme. Facebook er kernen. Her vil alt blive delt, så for at kunne følge med, så gå ind og like og følg Lind Outdoor. YouTube er hjertet, og her vil alle videoer og mediedækning fra hele projektet blive lagt ind hver mandag. Så hvis I vil se Mikkel og jeg på eventyr, så subscribe og tænd for notifikationsklokken. Like vores videoer og smid meget gerne en kommentar. Instagram er vigtigt, da vi vil lægge billeder op fra projektet. Både teasers for videoerne, der vil komme, og for interviews, som vi vil lave undervejs. For at følge os på Instagram, skal I søge på Lind Outdoor og trykke følg. Snapchat er en lille sjov feature for dem, som har lyst til at følge med behind the scenes, når Mikkel og jeg er ude at filme. Her vil der både komme fraklip og en masse klip omkring, hvordan vi filmer og vores udstyr vi bruger. Hvis det interesserer dig, så send anmodning til Lind Outdoor på Snapchat, så skal vi nok sørge for at godkende jer. Nå, tilbage til mig. Så Lind, lad os få det til at lykkes. Out, er ind. Ses.